Velkommen til en ny torsdags episode af Det kommer an på. Tusind tak, fordi du har tunet ind. Det her det er podcasten, hvor vi snakker om, hvordan vi øger muskelmassen mest muligt og bliver stærkere. I torsdags episoderne af Det kommer an på, genser vi eller genlytter vi til nogle podcasts, som jeg har været med i. Det kunne enten være gamle podcasts fra Det kommer an på, men det kan også være udklip fra Der køres eller andre podcasts, som jeg har gæstet, hvor i vi finder noget viden, som jeg ved stadigvæk kan være brugbart for jer, der sidder og lytter med derude. Så læn dig tilbage eller træd i pedalerne, hvis du er på vej i skole eller på arbejde, og lyt til den her torsdags episode af Det kommer an på, hvor vi tager et genlyt med yours truly. Tak fordi I lytter med. Jeg vil gerne have Jakub med her på podcasten, fordi en ting er, at jeg tror, vi har et ret ens syn på træning, og så tror jeg også, at Jakub er en, jeg kommer til at spare meget med i fremtiden for at blive sådan nogle ting. Men jeg har fulgt med, og jeg tror, jeg siger det næsten i hver gang i den her podcast. Hvis der er noget, vi hylder herinde, så er det consistency. Og når man udefra kan se consistency, det synes jeg er mega inspirerende. Så jeg har fulgt med på sidelinjen, og til at starte med, så kommer du op, og der er ikke så mange danske fitness dudes og dudeinder på TikTok, som man lægger mærke til dem, der sådan er, i hvert fald som poster ofte. Og der er nogen, der poster rigtig meget en overgang, og så stopper de måske lidt igen, og så er der de der få, der bliver ved og ved og ved og ved. Ja. Og du er en af dem, der bliver ved, og det vil jeg virkelig gerne give et kæmpe skud ud, fordi jeg er lige glad, hvordan og hvad der skal til, for at man lærer værdien af at blive ved og prøve at forbedre sig. Acceptere fra starten, jeg er måske ikke den bedste til det her, men jeg har jo heller aldrig fucking prøvet det før. Nej, præcis. Så hvordan skulle jeg være den bedste? Så det at have en lyst og en sult for at blive bedre undervejs, men ikke lade sig stoppe og forhindre sig selv i at fucking bare prøve. Ja. Fordi selvfølgelig er man ikke den bedste til at starte med. På en helt ny platform, som ingen danske træningsdudes eller dudeinder er på endnu. Du skal til udlandet for at finde lidt inspiration, og hvad gør de der? Og det er jo ikke altid det, i udlandet kan man tage en til en og putte på, hvad danskerne synes er nice. Så det er sådan, man skal finde noget inspiration, og man skal prøve at finde sig selv lidt også. Ikke? Jo. Og det gør du jo kun, især også nu, du nævner dybden der, ikke? Og du har fundet ud af, jamen, hvis jeg svarer på mine følgere spørgsmål, og jeg laver noget blog, laver noget day in the life, spisning osv., det virker godt for mine følgere. Sådan, det kan du aldrig sidde på forhånd og planlægge på nogen måde. Overhovedet ikke. Så jeg vil give et kæmpe skud ud til dig, Jakub, fordi at jeg har kunnet se udefra en, der bliver ved, og en, der gør alt i sin magt for at lykkes. Altså, ja. Og det du gør her, at du får en ganske, ganske fin forretning, når du er ude af universitetet, det er jeg 100% sikker på. Fordi en ting er, at du sagde, at du tog det at slå op på Instagram og TikTok som værende en del af dit job, og det er det fucking også. Ja. Men du har nemlig helt ret, du har råd til ikke at tjene penge. Præcis. Du har råd til at lægge alle de timer i dine sociale medier og bygge den her tillid, for det er jo i sidste ende det, vi sælger på, det er tillid. Mm. At folk, der køber et træningsforløb, de har tillid til dig som coach, at du kan indfri deres ønsker og deres mål, eller hjælpe dem med det. Mm. Og den grind er du bare på, og skal du bare blive ved med. Og det her, det gælder ikke kun sociale medier. Nej, nej. Altså det gælder jo træning, det gælder skole, det gælder ens arbejde. Normalt arbejde, ja. Whatever det nu kan være. Altså hver gang man starter noget nyt, så er man jo selvfølgelig aldrig den bedste. Og det kan man jo godt sige til sin kammerat,
Og man kan også sige det til sin søster eller bror, men man kan nogle gange også have rigtig svært ved at sige det til sig selv. Det kan man. Så hvis man sidder derude og er sådan lige på kanten af tvivl, om man skal gøre det eller ikke gøre det, det man har lyst til her i verden, så er det her dit wake-up call til fucking at komme i gang og vide, at jamen, lige nu, der lyder 200 følgere ikke er meget på en måned, fordi du har 20.000. Præcis. Men at du fik 200 på en den første måned, men på 12 måneder har du 20.000. Ja. Der er kommet en måned eller to, hvor det er gået meget hurtigere end 200 jo. Og det, være, det er jo fordi, at snebolden... Den ruller. Den skal rulle, ikke? Ja. Så ja, det vil jeg give et kæmpe skud til dig. Tak, Jacob. Kæmpe og, det er jo sådan det er sådan det er med træning, og det er jo det er jo det, der er essensen af dem, der bliver rigtig gode, og dem, der indfrier deres mål og drømme. Ja. Det er jo fordi, de ikke stopper. Jamen præcis. Og det er jo også det der med, jeg synes jo også ofte, at man kan tage træning med ind i alle mulige andre ting. Altså, vi ved, at vi kan få finere resultater på, lad os sige, et halvt år, men hvis man gør det i 3 år, så får man virkelig gode resultater. Og det føles måske også mindre kompliceret, end det vil gøre, hvis man skal nå det, man gerne vil nå på et halvt år. Og det kan man jo trække med ind i skolen, eller i, hvis man gerne vil vækste på sociale medier, eller klare det godt på arbejdet og sådan noget. Fordi jeg tror nogle gange, man glemmer, at så travlt har man heller ikke, selvom man er ung. Og jeg tror også, vi begge to har været der, vi gerne vil nå alt muligt, da vi var meget unge, da vi var i gymnasiet og sådan noget. Der vil man gerne nå alt mega hurtigt, fordi det føles som om, at et halvt år er lang tid. Ja. Og det er det jo også sådan rent procentvis i forhold til, hvad man ellers har levet. Men når man kommer lidt op i alderen og indser, at ting tager tid, og det er okay, så tror jeg også, der er en vis ro i det. Der er jeg i hvert fald fundet i, at der er en vis ro i, at hvis man viser sig selv, at det er okay at vise sig selv, og det er okay bare at lave det, man selv godt kan lide, så er det for nogen, og det er ikke for nogen andre. Men at der er også en ro i, at man forstår, at det er okay. At der er nogen, der hader at følge med i sociale medier om træning og sådan noget, synes det er latterligt. Og det er fair nok, men der er også nogen, der virkelig får noget ud af det. Ja. Og når man forstår den, det var i hvert fald, da det klikkede for mig, der begyndte det at være, altså lige meget hvad jeg postede, fordi at jeg ikke overtænkte, jeg så det ikke som kunst, at jeg skulle poste, men jeg så det som, hvis det her kan hjælpe bare én, så er det jo nice. Altså så er det jo virkelig fint, at én person kan få noget ud af, at jeg sidder foran min telefon og taler i et halvt minut, lige hvis præcis. Det er det. Og som jeg sagde, så er det ligegyldigt, hvad det er, der lærer dig, at consistency og søgen på at blive bedre virkelig giver på det. Mm. Det har helt sikkert været noget træning for dig, men det her bestemt jo 100. Hvad hedder det? Det samme. Ja. Så træning er bare rigtig god nogle gange. Ja. Som du selv siger, der er masser af paralleller til træning, fra træning til andre aspekter af livet. Så ja, har du en sidste lille note at slutte den her podcast? Jamen, måske hvis der er nogen, der sidder derude og er i tvivl, om de skal poste, så plejer jeg at have sådan en lille saying, som jeg fik med, da jeg var i værnepligten, at den handlede om man gjorde det rigtige. Og det var sådan, hvis man er i tvivl, så er man ikke i tvivl. Så du, hvis du er i tvivl om, du skal poste, så er du ikke i tvivl om, at du burde poste og prøve det. Og lade være med at fortryde det. Ja. For det er den erfaring, lige meget om det går godt eller skidt. Ja.